Vi er nødt til at stoppe med FIFA. Vi er nødt til at stoppe med at streame igen. Ikke? Vi lavede en video for nylig, hvor vi sagde, at vi ses om 2 måneder. Det er ikke noget, jeg har lyst til. Jeg vil gerne sidde på streamen og hygge. Men der er mange ting i det. Gameplayet i FIFA i år er helt væk, og det er sådan set det værste i det. Når man spiller draft for eksempel, de eneste måder, der bliver scoret, det er, at du løber ned til baglinjen, og så laver du en bolden over, som man taber ind, ikke? Og så de andre mål, det er, hvor man laver bolden i dybden. Altså, der er ingen langskud, der bliver ikke skudt nogen mål på hjørne. Der er ikke noget fedt i år i gameplay. Altså, selv FIFA 19 for eksempel, jamen, der kunne man godt score på hjørne, der kunne man godt score på hovedet. Der blev lavet nogle indlæg, jeg ved godt, det meste i FIFA 19, det var for eksempel, det var tegn finesse, ikke? Men det kunne man leve med, for det var da, det er sådan set federe, at de scorer på en fed finesse, end at de bare laver en bold i dybden eller en tab-in, ikke? Det er trods alt federe, synes jeg. Så ja, vi bliver sgu nødt til at stoppe med det igen, streamen i cirka 10 dage, der. Vi er nødt til at stoppe med det igen. Det gør vi. Vi er nødt til det. Udover hvor dårligt gameplayet er, jamen, så er systemet så dårligt i år. Foot Champs, det var rigtig godt, da det var 30 kampe, man ikke skulle kvalde. Det var rigtig, rigtig godt. Systemet var faktisk helt perfekt. Det var virkelig, virkelig, virkelig godt. Jeg synes, det var rigtig, rigtig godt. Plus så fik man rewards om torsdagen, og så var færdig med Weekend League. Så fik vi ikke rewards der, men så alle vidste, at det var torsdags rewards. Når man ligesom får rewards nu, så er det bare sådan noget med, når man er helt færdig efter at spille Weekend League, man er helt drænet, og så åbner du bare, bare rewards tilbage, og så er sådan helt... Det føles virkelig dårligt. Det gør det, ikke? Det føles virkelig dårligt i FIFA i år. Jeg lavede en video for en måned siden, hvor jeg sagde, at det var det værste FIFA nogensinde. Jamen, det er det også. Det er det værste ved det. Det er det værste FIFA nogensinde. Det er det virkelig. I hvert fald på højde med, at FIFA 19 var bedre, ikke? FIFA 19 var bedre. FIFA 20 var heller ikke særlig godt. Det er på højde med FIFA 20, det her. Det er faktisk, jamen, det er det samme som FIFA 20, det her. FIFA 21, jeg synes, at det står, det var bedre end det her. Så ja, det er rigtig, rigtig, rigtig dårligt i år FIFA. Det er virkelig, virkelig skidt. Jeg har virkelig givet en chance, så det er ikke bare noget med at spille en time og sådan noget. Det er det jo ikke, vel? Når jeg spiller, så er det 8-10 timer om dagen, ikke? På fuld hammer, ikke? Det er det virkelig. Så det er rigtig, rigtig ærgerligt. Udover det, jamen, så når jeg streamer, jamen, så kommer kun ind i streamen, hvis jeg spiller Pro Clubs, eller bruger flere 1000 kroner på Icon Pack, eller et eller andet, ikke? Det er lidt trist, at man ligesom er tvunget til at gøre noget, er tvunget til at lave en bestemt form for content, enten connecte store penge fra bankkontoen, eller spille Pro Club for eksempel. Og problemet med Pro Club, det er, at folk sidder og sviner hinanden til hele tiden. Det går ikke rigtigt. Det bliver rigtig kedeligt. Det bliver kedeligt at bruge sin aften på at spille 2-3-4 timers Pro Club, hvor at folk egentlig bare sidder og sviner hinanden, og hele tiden er utilfredse, ikke? Så jeg vil jo helst gerne streame. Det giver en vis form for lækkerhed, man støder, man hygger med dem i chatten, der gider hygge. Der er så også nogen, der altid er på streamen, men som alligevel sviner, som ikke rigtig kan styre det. Så har vi også nogle stykker, som overtroler. Vi har jo en Danish herinde, han overtroler også. Det er sådan lidt mærkeligt. Altså, de har de fire fornyelige, som sådan overtroler. Danish herinde, han overtroler. Bob, han overtroler. Jakob, jeg ved ikke om Bob og Jakob er sammen, det er der mulighed for. Så Luan for eksempel, det er sådan lidt. Og der er også nogle andre, der gør det. Altså, hvis hver besked, man skriver, det er et meme, det er et fjol. Det er et eller andet, jeg har sagt, eller andet, vi fucking er der, eller gutter os, eller et eller andet ord. Hvis det er det eneste, man skriver i chatten, så får man altså perm, fordi at hvis du skriver noget i chatten, så er det meget lækkert, hvis du ligesom kan bruge det til et eller andet. Det ved, man kan godt fjolle en gang imellem, og sådan, og det kan da godt, man kan også godt have skrevet 50% lort, der ved, ikke, det er da fint nok, men hvis det eneste, man skriver, det er, at vi er der, så man hele tiden fjoller, så får man altså perm.
Ikke? Og det er ikke, sådan, det er ikke bare sådan, at jeg prøver, men jeg unbanner jo også, og jeg giver en chance for det, så siger jeg sådan, jamen, så jeg fortæller ligesom, okay, hvis du skal connecte til ham, så bliver du lige nødt til at bare skrue lidt ned for det der trolleri der. Bare skrue lidt ned, så er den der. Ikke? Men prøv at forestille dig, hvis du skriver i chanten sådan, hvad 10, 20, 30 sekunder, og det er hver gang, ostemis, eller gedekat, eller helt fucking er der, så kommer der, ikke? Hvis det er en af de der ting, en af de der 100 ting, der er nogle gange er, hvis man skriver det hele tiden, så bliver det noget værre gedelort, ikke? Så jeg er tit bange, jeg fjoller tit på stream og så videre, men det er jo ikke hele tiden. Vi er også seriøse, og vi kan også godt snakke normalt og så videre. Det kan vi godt. Det er ligesom en blanding. Ikke? Hvis man gerne vil connecte i chatten. Problemet er jo, at når du har en lille chat. Altså når du har en lille chat. Jeg går meget op i en her stream, og ligesom, vi connecter med chatten. Ikke? Ligesom, vi snakker med chatten. Det synes jeg er vigtigt. Derfor er det også vigtigt, at det, der står i chatten, det kan fuldstændig ubrugeligt. Fordi ellers så hvis jeg streamer, jamen, så skal jeg bare fokusere på gameplayet og lade være med at snakke med chatten så meget. Ikke? Det er jo sådan, det er i en større stream. Hvor flere tusind viewer, der kan de ikke snakke med chatten lige så meget. Der bliver fokuseret lidt mere på content, og så har chatten ligesom deres egen fest. Men det er ligesom lidt svært at have sin egen fest, hvis der er 10. 20, måske 30 i vores chatten, så føler jeg lidt, at jeg selvfølgelig gerne hygge, og så gerne fjolle og så videre, men det skal jo være en eller anden form for lækkerhed, ikke? Men det, og det er også, altså jeg er heller ikke måske ikke verdens bedste, det kan jeg selvfølgelig også godt se, jeg er ikke verdens bedste til ligesom at håndtere lækkerheden, men det er sådan på mindre streams, der skal man ligesom, når du har en mindre stream, så skal man finde sig i meget mere lort, fordi man er egentlig tvunget til ikke at bande de andre, hvis du skal grinde nogle flere viewers. Så er du tvunget til ikke at bande dem, der er der. Fordi at, ja, så går vi jo tælle bare ned. Så man kan tage sig, så selvfølgelig skal man nogen bande dem, der er aller værst. Men man er ligesom tvunget til at have lorten i chat. Ellers så går vi jo tælle ned på 5. Du er tvunget til at have dem, som er virkelig, virkelig nederen. For eksempel Sinden, han skrev, for eksempel, hans bror, for eksempel, om jeg var barnemorder. Det skrev han her den anden dag, for eksempel Sinden, ikke? Så han sover på kanalen og så videre, ikke? Så havde vi Luke i dag, han spurgte, om jeg ikke kunne lave ASMR, for det gjorde ham mega liderlig. Og sådan nogle ting, så nogle ting, der blev skrevet i chatten. Det, hvis jeg bander dem, så er det 2 virus mindre, jeg har. Ud af for eksempel 20, og det er så 10% mindre viewers, som så ryger der. Ikke? Men jeg føler ikke, at de skal kunne acceptere, at de skriver sådan noget der. Så det er et svært dilemma, man er i, man er ligesom tvunget til at have de nederen typer på streamen, fordi det er de eneste, man har. Man har selvfølgelig også nogle andre, men dem, der opfører sig ordentligt, de er enten lykker, eller skriver bedre ting, hvor der ikke er noget at brokse over, for det eneste sted, der brokse over, det er, hvis jeg har tiltet i FIFA eller et eller andet. Der, ikke? Så ja, det er et svært dilemma, men det rigtige slutning, det er at lade være med at streame, lade være med at bruge 5.000 kroner på fredag, lade være med at lave den der fede content, lade være med at lave rekenpaksene, lade være med at lave Teams i pack-åbning osv., lade os på ProClubs, fordi hvis det ikke er en af de specifikke ting, man laver, jamen, så kommer folk ind. Og primært content, det er jo at spille til mit team, lave nogle SBC's, lave spille rivals og så videre, noget draft og så videre. Man kan ikke hele tiden spille Roblox, og man kan ikke hele tiden lave ind i packs, når man ikke har så mange viewers. Så vi har et problem på kanalen, at 90% af min content, den er uinteressant, fordi at det er kun vigtigt, det er kun sjovt, når der er de store momenter, ikke? Det er kun sjovt. Og så ProClubs, det kan vi ikke spille mere, fordi at det er simpelthen opførselen er selvfølgelig er fuldstændig forfærdelig, når vi spiller ProClubs.
det er det. Så ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg vil gerne fortsætte med at streame. Hygger. Der er god hygge tit, men der er også meget lort. Jeg vil sige, at der er måske sådan 70% hygge og 30% lort. Det er lige for meget. Ja, det er 30% af tiden, hvor vi ikke hygger. Det er for meget, vil jeg sige. Så også, nogle gange kan jeg godt streame om dagen, men for eksempel i morgen, jamen, der kan jeg for eksempel ikke streame om dagen. Og det ved jeg ikke, man kan i overmorgen for eksempel, fordi jeg skal passe min babys, ikke? Og så, hvis jeg kun kan streame aften, lad os sige, at jeg kan streame aftenen fra klokken 9 til klokken 12, jamen, så fordi vi ikke streamer på Twitch, så er det nemmere at få followers, du ved ikke. Der havde vi 80.000 followers for et år siden, vi havde haft over 100.000 followers, hvis vi ikke har fået band. Så og på YouTube, der er det sværere ligesom at få nye viewers ind, fordi du kan ligesom ikke finde stream, du ved. På Twitch, der kan man browse, der kan du finde stream nemmere, du ved. Men på YouTube, der er ligesom, de viewers, vi har på YouTube, det er ligesom, det er dem, der ved, at vi streamer. Det er dem, der ved, at de kan filme, af forskellige steder. Det er dem, der ved, hvem Drake er. Det er dem, der ved, hvem Drake står for. Man kan ligesom ikke få noget ny lækkerhed ind. Men selvfølgelig, når man laver Icon Pack, så spreder ord, og så ringer folk til en anden på Discord. Så ordet vil endnu råbe ud i gården, ikke? Hey, mormor, så er det tid, ikke? Det er selvfølgelig noget andet. Så ja, det er et dilemma. Det er det. At det kun er Roblox, at det kun er så videre, før vi hygger. Så det kun er Roblox, Icon Packs, så videre, hvis du skal have en Icon Pack, hvis der er en Icon Pack i shoppen, det er der lige nu, der er Player Pick. For eksempel Player Pick, som er i shoppen lige nu, koster 700.000-800.000. Det er altså, måske 4.000 kroner, det koster, hvis du skal bare, altså du skal pakke det rent, lad os sige, du skal have 1.000 kroner lige nu, så måske 4.000 kroner, du skal bruge på at lave den, og så har du altså 2 minutters content, ikke, og det kan vi ikke rigtig lave, hvad, det tjener vi ikke nok til, men så har du 2 minutters content, hvis du har Icon Packen, så har du mellem, eller for langt du laver, så har du mellem 1 minut og en halv times content, alt efter hvor langsomt du laver den, og så er det. Og den koster 2, måske 3.000, alt efter hvad du pakker. Specielt markedet er rigtig dårligt lige nu, så er det endnu sværere, at tjene coins. Så det er et stort dilemma, vi er i. Jeg vil gerne spille FIFA, jeg vil gerne prøve at hygge, men det virker lidt som en umulig situation, vi er i, vil jeg sige. Det virker umuligt. Det gør det. Det virker umuligt, vil jeg sige. Det må jeg sige. Jeg synes det virker umuligt. Hey, hvad skal jeg gøre på streamen? Jamen det er kedeligt at se, når jeg spiller draft. Det er kedeligt at se, når jeg spiller rivals. Det er kedeligt at se, når jeg spiller FIFA. Det er kedeligt at se, når jeg spiller SPC's. Det eneste show, det er ProClubs og Icon Pack. Og det kan jeg ikke gøre hele tiden. Så det er svært. Det ender med, at jeg slipper klubben lige om lidt. Og så stopper med at streame igen. Det ender det med meget snart. Det ender det med meget snart. Altså, det er kun et spørgsmål om, at jamen, er det om 2 dage, eller er det om en måned? Altså, det er på låntid, det kan jeg mærke. Altså, og igen, det værste er, at det gameplay er dårligt. Det er det værste. Det er fint nok, at der ikke er nogen virus, det er, hvad det er. Men gameplay er så dårligt. At det er så sygt. At det er helt sygt. Og det handler ikke om, at man med tale, det handler om, altså, kan man skrue nogle fede mål, kan man skrue lidt på hovedet, kan man lave nogle lange skud, du ved, og så videre, ikke? Men det sker meget sjældent, at man gør det. Det sker meget, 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 meget sjældent, ikke? Og I er ligeglade, så længe folk giver dem gas med packsene, og det gør de, fordi at contenten i spillet er fremragende. SBC-content, flashback, events, der de har i FIFA. Det er fremragende Icon Packs, Icon Player Packs, så det content er fremragende, men alt content er baseret på penge, og folk køber jo i shoppen. Jeg køber i shoppen, der er nogen, der køber en lille smule i shoppen, der er nogen, der ikke køber, og så er der nogen, som Castro og sådan nogle store misser, som køber gigant. Ja. Content i FIFA, det er bedste content, altså gameplay, en lille smule gameplay, altså 10.000 gameplay, og så 80% pack og koning i menuen. Jamen,
det er det bedste content. Der er også mange, der laver FIFA YouTube, de laver sådan noget, så sidder de bygger forskellige squads, og så sidder de og laver sådan noget takedown, altså det ved jeg ikke. Eller også, så sidder de bare og laver draft. Der er nogen, der har for eksempel en FIFA-kanal, hvor det kun er draft, de spiller for eksempel. Og det er ikke rigtig noget med FIFA at gøre, hvis du kun spiller draft. Det er sådan lidt, det er ikke rigtig noget med FIFA at gøre. Så spiller måske draft, eller så prøver de at lave den højst mulige draft. Det er ikke rigtig noget med FIFA at gøre. Så får de en draft, så dropper de den draft, de har. Så laver de en ny draft, altså prøver de at få en høj eller fed draft eller et eller andet. Eller som sagt, sidder og laver forskellige SBC'er, så laver man dem, men man bruger dem heller ikke rigtigt. Eller man sidder og pakker noget. Fuck, det er fedt, vi pakker ham her. Vi går aldrig til at bruge ham. Vi sælger ham. Så vi har nogle flere coins, Men gameplayet ved FIFA er det mindst interessante. Det er det mindst interessante ved FIFA. Og det burde jo være det, hvor det mest interessante. Men det er det ikke i FIFA. Så det er også derfor, du siger, jamen altså, hvorfor ikke nogen viewers, når jeg streamer noget med gameplay? Fordi det er ikke interessant. Det er jo ikke interessant gameplay. Jeg er jo ikke så god ud, og det kan jo være mere interessant, hvis jeg var god. Jeg bliver ikke bedre. Jeg er jo ikke andet svar i gang, eller et eller andet sygt niveau. Det har jeg ikke, det kommer jeg ikke til at få. Det kan jeg ikke. Jeg er ikke en giga gamer. Vel? Så det gameplay er det mest interessante i FIFA. Det er det fucking mest interessante. Så jeg er enten tvunget til at være fanget i Toxic Brønjeland, hvor det er pro-klods, men også er tvunget til at tømme grønnetonen for at lave grønnetonen. Nu lavede vi Icon Pack i går, som var lækker. Der var næsten 300 views inde. Det var jo lækker, jo. Det var fed grønneton. Men det var også derfor, at jeg gjorde det, fordi så holder vi gryden i kog. Men det skal ikke være sådan, at du streamer, at hver dag er en lækker dag, men det er kun en lækker dag. Hvis der enten er brug nok eller Icon Packs, eller så er det ikke en lækker dag, så er det en lortig dag, contentmæssigt. Ikke? Og det er ligegyldigt, hvis du har god content den ene dag, men den næste dag er der ikke god content. Så er det ligegyldigt. Så, ja, som jeg sagde før, det er et spørgsmål om, hvornår jeg stopper. Altså, det er, altså, måske slet ikke klubben lige nu, måske er det, som jeg siger, om 10 dage, måske er det om en måned, men hver dag er der en psykopat dårlig følelse. Også selvom, lad os sige, vi dropper alt toxic i channel og sådan noget. Lad os sige, vi dropper alt barnligheden og alt toxic og alt det der. Vi dropper det. Jamen, det vigtigste skal være, når man tænder streamen, at du skal ind og game et eller andet. Det bliver fedt det her. Det bliver lækkert. Altså, der er det, der driver. Vi skal fandme ind, og vi skal videre. Vi skal op med et eller andet. Vi skal have nogle flere coins. Vi skal bla bla bla. Vi skal købe en ny spiller. Vi skal se, om vi kan vinde i draft. Vi skal se, om vi kan vinde nogle rivals. Vi skal se, om vi kan klare det godt i food chain, vi skal lave noget specielt, vi har nogle planer om et eller andet. Men vi har det bare ikke fedt, når vi sidder og gamer, vel? Nå, lidt længere video. Funktionen er, som jeg siger, jamen altså, det er bare et spørgsmål om tid, hvor man stopper. Igen. Det er bare et spørgsmål om tid, hvor man stopper. Og jeg har ikke noget andet game, jeg har lyst til at streame i FIFA. Så, vi er på lån tid i FIFA-land i hvert fald. Og det farlige er jo, at vi kun er i januar. Februar, marts, april, maj, juni, juli, august, september, oktober. 9 måneder. Til næste FIFA kommer. 9 måneder. Det er lang tid at kigge ind i væggen. Vi må se, hvad der sker. Men det tegner ikke godt. Det gør det ikke.